Jeg har lige fundet kaptajn Sortskægs logbog i et munkekloster. Der står, at om morgenen den 13. februar 1634 ankrede de over et stort rev. Den samme aften blev de angrebet af pirater. Efter en times kamp brændte skibet og sank. 10 døgn senere blev kaptajn Sortskæg fundet klamrende til sin logbog. Den fortalte om små undervandsvæsener, der ikke var større end hans tommelfinger. Der var ikke nogen, der troede ham. Men der er noget ved hans historie, der får mig til at tro, at det er sandt. Tag dyk og snorkel, ingen stor støj. Her i Snorkeland er plads til dig og mig.